Hvornår er du født? I 1947. Havde I bil? Nej, det havde vi ikke, og vi kendte heller ikke nogen, der havde bil. Hvad lavede du så med som barn? Vi legede meget med dukker, og vi havde også meget påklædningsdukker, og vi havde glansbilleder, og vi havde rulleskøjter, hvor vi løb ned i gården på rulleskøjter. Man kan også løbe ude på gaden, for der var ikke ret mange biler. Og så havde vi hønseringe. Så tror jeg ikke, jeg kan huske mere. Hvad lavede du i din fritid? Vi var meget nede at lege i gården. Vi spillede rundbold, vi hoppede i sippetog, vi spillede bold, og så gik vi også på legeplads over veje, som i dag ville være rigtig farlige. Det måtte vi gerne dengang. Og vi begyndte så, der var flere piger, der så begyndte at passe børn og kørte med en barnevogn, så tjente vi penge på den måde. Det var det, vi lavede. Lavede du med dine forældre? Nej, det gjorde jeg slet ikke. Det kan jeg ikke huske. Hvordan var din skole? Det var en rigtig stor skole, og det var meget skrabbelærer dengang. Man måtte ikke sige noget, når vi gik op ad trappen, så skulle man holde sin mund. Og alle drenge skulle tage hugen af, hvis de ikke gjorde det, så fik de en lussing. Men jeg havde nogle rare lærer, så jeg prøvede det aldrig. Hvilken skole gik du på? Jeg gik på Skovringsskolen, den ligger her i Aarhus. Hvordan var din klasse? Den var god. Der var mange børn, men det var søde børn. Hvor og hvordan boede du? Jeg boede her i Aarhus, og vi boede i en lejlighed. Der var min mor, min far og min storesøster, og der var 2 rum, en stue og et soveværelse. Hvordan var dit værelse? Jeg havde ikke mit eget værelse. Hvad fik du at spise? Vi fik altid rugbrød til frokost, om aftenen fik vi kød og sådan nogle kartofler og almindelig mad. Hvordan var restauranterne? Det var gammeldags restauranter med gammeldags mad. Man fik ikke udenlandsk mad overhovedet, og jeg kom næsten aldrig på restaurant. Hvad tøj gik du i? Jeg gik i nederdel, eller jeg gik i kjole, og drengene havde altid lange bukser på. Kan du huske noget fra 2. verdenskrig? Nej, det kan jeg ikke, for jeg er født 2 år efter den stop.